Så, åh. Anders Johansson nummer 8. Åh, oh, det er godt spillet. Der er den der. 1-0 til OB. Glimrende fodbold. Godt mål. Michael Sørensen, toer, nummer 2. Spiller en god første halvleg. Frost. Steffensen. Ej, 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 ej. Ja, så kører vi! Så kører vi! Øj, ren takling. Kom så, kom så. Der er mål! 1-1! 1-1! Ej, hvor er det godt! Hvor er det godt! Hvor er det godt! Et rigtig energimål! Ej, hvor er det godt! Sådan! Hva? Ja. Ej, hvor er det godt! Ej, det er godt, Steffensen. Ja, det er glimrende, Steffensen. Glimrende. Stort overblik. Ja, det er frækt! Ja! Det er Aarhus mål! Det er så godt! Hold op, det er ekstra stærkt! Ej, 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 ej! Kanonmål, mand! Hvor er det godt! Hvor er det godt! Det er bare så fremragende! Og det er Steffensen, der simpelthen skaber det her mål. Pas på, pas på, pas på! Ej, lige ved deres start. Øj! Det er... Pokker så også! 2-2. Ej, for søren da. 5 minutter før over det der spilletid. Er det godt, chefer? Uha! Uha! Så er den der. 3-2. Så er tingene afgjort.